Vesterhavet med mere end 6.000 bunkers, bygget under besættelsen i lige linje ned langs vestkysten, er udgangspunkt for den officielle danske markering af 50-året for befrielsen den 4. maj. En 500 meter lang skulptur af laserlys fra Skagen i nord til Sild i syd løber på befrielsesaften ned langs kysten til lyden af Palle Mikkelborgs nykomponerede musik. Internationale kunstnere udstiller samtidig i vandkanten og i nedlagte fiskehaller, blandt andet denne soldat af chokolade. Projektet blev præsenteret på Statens Museum for Kunst i dag. Og vi mødte op sammen med formanden for de overlevende danske fanger for frihedskampen. Det er en hyldest til fred. Det er et ønske om at sende en hilsen og fred til, til verden. Det er et forsøg på at lave et rum til eftertanke. Hvad er det, der krænker jer gamle modstandsfolk så meget ved det her projekt nu, 50 år efter? Ja, jeg synes, det er helt malplaceret. Det er anmassen at lave det på en 4. maj, som er befrielsesaften. Og jeg er meget svært ved at se sammenligningen mellem de lys, der blev tændt spontant i de små vinduer land over, med disse laserstråler. Laserstrålerne er for mig mere et krigsvåben. Men må I gamle drenge ikke acceptere, at nye generationer tager den her tradition til sig på deres egen måde? Jo, vi kan ikke forhindre. Vi har lov at sige, at vi kan ikke lide det. Det er under ingen omstændighed heller ikke min intention af at provokere modstandsfolk. Jeg har aldrig ønsket. Jeg har meget stor respekt for de sår og de store oplevelser, der ligger bagved. Og det har hele tiden været min intention at have det inde. Men der er ingen grund til at tale om fred, hvis man ikke har bevidstheden om krig.